alt for dyre. Så kan jeg lige godt sætte prisen op. Så får de altså heller ikke mere. Der står Carlsberg. 1893. Nej, 1883. 1883 Carlsberg. Derfor er de så dyre græskar. Ja, du skal også tænke på ølafgift. Så skal du se her. Det er ikke bare øl. Det er kobekræsker. Så bliver vi sgu. Så bliver vi med øl. Og flasket. Og flasket. Med musik. Øl. Spiritus. Nu nok nogle af verdens fineste græskar. Nok derfor, de koster sindssygt så meget. Ikke bare græskar, det er kobegræskar. Vi fylder dem op. Vi fylder dem op med øl. Ø-vitaminer. Jeg synes, det er fantastisk. Nok også derfor, jeg skal have den pris for dem. Altså, så bliver de opflasket med alt dåseøl og sådan. De har fået dat. De har fået øl. Opvokset. Ja, det var vores reputation og alkohol. Derfor de er så dyre. Kan I så passe